Bonjour, bonjour. Goddag, Ole. Jeg hedder Ellen, og det er min søster Inger. Dag, Inger. Og vores mor, hun skal ikke med, men det skal Vagn. Vi har ikke menu. Jeg hedder Inger, og jeg er skizofren. Og det synes jeg bare lige, at I skulle vide. Inger skal opleve at komme tilbage til Frankrig. Stor by, var Inger. Kan du genkende den? Jeg kan ikke gå længere. Nej, det kan jeg heller ikke. Hvordan blev du så tosset? Det var nok, fordi jeg blev forelsket. Det var en, der hed Jacques. Han var meget ældre end mig. Men han var enormt god i sengen. Han havde... Christian, kommer du tilbage. Kom så her. Nu. Har du brug for hjælp, Inger? Jeg vil godt kvæle dig. Kan du vente til efter maden? Ja. Jeg forstår ikke, hvordan du blev sindslidende af at være forelsket. Var han da ikke sød, din kæreste? Jo, han var meget romantisk. Han sendte et brev. Bor han der stadig? Måske. Christian, hvor har du været? Vi har lidt efter dig. Og hvis Christian havde lyst til at være lidt sammen med os, så er det så fint. Nej. Det er ikke sundt for Christian. Jeg smitter ikke. Paris, den skønneste by i verden. Han bor der stadig. Han er eneste Jacques Dubé i Rue Malbranche. Hvad er det, du skal? Inger! Din søster er fuldstændig. Utilregnelig. Nu stopper du, far! Nej! Ja, jo!